kvalitetsafdelingen denne omgang betød altså to store melodier fra slut 70'erne og start 80'erne henholdsvis. Nemlig Kiss and Say Goodbye, dengang et kæmpe hit med The Manhattans soul-hit, eller en soul-kål, og så altså Every Breath You Take fra det forholdsvis nye album med Dolly Parton, hvor hun har inviteret rockstjerner til at synge duet med sig. Og her var det jo altså Sting, der sang sin egen melodi sammen med Dolly Parton, Every Breath You Take. Og det er også i anledning af, at lige har været den, det er, at der er sådan lidt efterår netop over teksten her i Every Breath You Take, og stemningen i det hele taget. Ja, men så skal vi til og dengang er det Jeanette Enevoldsen, der har skrevet til Eldorado på mailen eldorado@dr.dk, og det har hun sendt fra Åben Rå, hvor hun bor. Og der står her: jeg har altid været stor fan af The Kings, og især af den måde Ray Davies har forvaltet Kings karriere på. Jeg har også hans albums, hvor han er storyteller og fortæller lidt om de enkelte sanger. Det synes jeg er utrolig interessant. En af dem indeholder også historien om See My Friends, men har han ikke også lavet et duetalbum, der hedder See My Friends, med helt anderledes versioner af nogle af de store Kings hits. Kan du ikke spille lidt fra det? Det synes jeg ikke, jeg hører så tit, eller måske endda aldrig i radioen. Jeg har spillet numre fra det flere gange, skal jeg så hilse at sige for mig selv. Men derfor kan jeg jo godt lige snuppe et par numre derfra. For det er nemlig rigtigt, at Ray Davies har genbrugt nogle af de sange, han har skrevet til The Kings i sin tid, og det er ikke så mange år siden, og der inviterede han altså også kendiser med, apropos Dolly Parton, på sit album her. Her er en Bruce Springsteen med på det nummer, der hedder Better Things.